rigtig god sabbat her den 17. februar 2024. Det er så en optagelse mere. Jeg bliver nødt til at gøre den om. Jeg kom til at kludre i optagelserne, så det er ikke sabbat formiddag. Vi er op af sabbat eftermiddag. Det beklager jeg. Der er ikke andre end mig i rummet, sammen med Fader og Søn og Helligånd, så jeg er ikke alene. Og dig ude på den anden side af kameraet, du er således heller ikke alene, fordi de er også gæster hos dig. Jeg skal tale et hårdt budskab. Det er et grundigt budskab. Budskabet omhandler ud fra Ezekiel kapitel 9, den sidste tid, i hvilken vi lever nu. Og den omhandler de utro øverster og de utro prædikere, prædikanter, og det er både dem, som kalder sig præst, og de, som ellers tiltager sig titel, når de står på stolen eller ved pulten, men som alligevel prædiker ud fra den forfalskede skrift, og ikke ud fra den uforfalskede. Jeg begår mig ud fra den danske kongelige privilegerede af 1740 udgaven. Det er den udgave af Bibelen, som vi har på dansk, som er klodslagt King James, Authorized King James Version af 1611. Det er den Bibel, de døde for. Det er den Bibel, de led og stred for. Det er ordet af og om ham, Jesus Kristus, profetiens ånd, som de således gav deres liv og i tjeneste for gav både deres liv og deres sjæl. De døde for den skrift. Jeg indleder med bøn. For hellige himmelske Far, og du min Herre og min Gud, Jesus Kristus. Oplad vores forstand, sådan at vi forstår din skrift, din sande skrift, og det ord, som du taler til os herudefra. Giv os den velsignelse og den nåde, at der bliver gives og talt til den enkelte af os en god sabbatsprædiken, således også en god sabbatlektie. At denne uge har noget at leve af i os sammen med dig. Far i himlen, jeg beder i navnet af dit kærlighedsbevis, din kærlighedsbevis, Jesus Kristus af Nazareth. Ja. Æren er Guds i det højeste. I Jesus Kristus. Amen. Den indledende tekst er en tekst, jeg modtog fra i Rødumgård. Jeg modtog den på forberedelsesdagen den 20. januar 2023. Klokken var 06:26, så jeg har ikke været vågen ret længe. Men jeg var vågen, og jeg var oppe, og jeg var frisk. Og der kommer det til mig. Sådan lyder ordene. Sjæle sulter og tørster i deres forgård. Lig stables til forrøgnelse i deres baggård. Stanken af død vil afsløre de, som stabler lig. Dette er koderet til Ezekiel kapitel 9, vers 7, hvor der står, og han sagde til dem, besmætter huset og fylder forgården med ihjelslagene. Gå derpå ud, og de gik ud og slog ihjel i staden. Det er noget af en indledning på en sabbatlektie. Men det er hårde ord, som alligevel er nødvendige ord.
for de skal forstås. Ezekiel kapitel 9 er et kapitel, som tilkendegiver den sidste tid, i hvilken dig og mig, vi lever nu. De ord fik jeg allerede tale og skrive i årene 2016 og frem, men havde lød de så igen. 2016 og frem. Det har lagt stille i en tid. Man kommer nu op foran mig igen, og jeg får at se og vide, at der er tale om menighedernes og disse spanske lærere og deres løgneprædikanter. Forgård og baggård er billeder på forgårdene, som er det billede, der er menighedens ansigt udad til, og deres baggård, som er det reelle billede, som fraholdes ind over kirkegængerne at få kendskab til. Men hvad end det er i forgårdens offentlighed, eller så i forgårdens offentlige ansigt, eller det er baggårdens skjul, så er der tale om død og ødelæggelse gennem fordærvede doktriner, og stanken af død afslører de, som forlanger de fordærvede doktriner talt og sunget. Til sammenligning fik jeg i forrige dag at læse i Ezekiel kapitel 7, og jeg citerer det igen. Og han sagde til dem: besmitter huset og fylder forgården med ihjelslagene. Går derpå ud. Og de gik ud og slog ihjel i stedet. Det er profetiens ånd. Det er Jesus Kristus. Det er Guds Messias, som her taler gennem Ezekiel i dette kapitel 9. Det er Jesus Kristus, inden hans første komme til denne jord, som taler igennem sine profeter. Det er Kristi sande ord til os af i dag. Det er af en sådan alvorlig art, at det er dødsens at overse dem. Det er dødsens at skubbe dem fra sig. Her er det med bekræftelsens sportstegn, når de to budskabers paralleller holdes sammen. For alle de, som sidder i det offentlige menighedsrum, er jo dem, som sulter og tørster grundet øverster. Jeg bliver ved med at give øverster, den der quote. De er ikke mine øverster, de har aldrig været mine øverster, og det bliver ikke mine øverster. Jeg har ikke løgneprædikanter og løgne som mine øverster. Jeg har ikke løgne til at bestemme over mig. Jeg har ikke løgnehalse til at give mig ordre. Adlyder jeg en ordre, så har jeg den fra Kristus Jesus, Guds søn, frelseren. Og kan jeg ikke akkodere til den i den uforfalskede skrift, så holder jeg både stemmer og fingre fra den, være sikker på det. Men mindre jeg skal ud i et afslørende øje med, så taler jeg også det. Men de er ikke mine øverster, de bliver ikke mine øverster, og har aldrig været mine øverster. Således også for ham, som er valgt til den øverste. Thomas Müller bliver aldrig min formand, har aldrig været min formand. Amen. Her er det med bekræftelsens forsegn, når de to budskabers paralleller holdes sammen. For alle de, som sidder i det offentlige menighedsrum, er jo de, som sulter og tørster grundet øverster og de falske læreres løgne fra stol og pult. Det er om disse læsere og lyttere, læserne først og lærerne først, der tales, når ordren, som det jo er udtalt, besmitter huset og fylder forgården med ihjelslagene. De lyttere, de lærer, de læser, som tager løgnene alvorligt, står under den dom. Det er en grov ordre, men i det er Jesus, som udtaler ordren, så er det en retfærdig ordre.
Skaberen beordrer her dødsdom over de utro eksekverer. Og der er ingen fortrydelse. Det læser vi om lidt. Og I får det i hørende. Efter der er dræbt, hvad som skal dræbes i menigheden, der lyder til ordre, går derpå ud. Og det gjorde de. De gik ud i staden, som jo er billedet på Guds samlede folk. Og der er også utro her, som aldrig går hen og hører, hvilket budskab, som Herren har til dem i dag. Ligesom apostlene sagde til hinanden, læser det i apostlenes gerninger, kom, lad os gå hen og høre, hvad budskab Herren har til os. Ikke engang det gider de. Men alligevel pynter de sig med Guds navn og overtræder på denne vis både tredje og fjerde bud. Det tredje bud, som siger, det bruger ordene pynter. Du skal ikke pynte dig med Herren din Guds navn. Til Gud lader ikke den ustraffet, som pynter sig med hans navn. Du skal ikke til Herren din Guds navn forfængelig. For Gud lader ikke den ustraffet, som tager hans navn forfængelig. Forfængelig betyder pynt, pynte, pyntesyg, pynter. Og hvad er det så, de pynter sig med? De pynter sig med en løgn, fordi de gør det, at de misbruger Guds navn til at have et genskin af, at deres løgne er sandhed. Det lader Gud ikke ustraffet. Vær sikker på det. Ligeledes overtræder de også det fjerde bud med det, at deres skinhellighed alligevel tillader dem at kalde sig, hvad de ikke er, sandetroende. Det fjerde bud siger, kommer sabbatens dag i hu. At du helliger den. Ja, at du holder den hellig. Det gør man ikke sådan. Og det er ikke uden straf, og vi læser det og hører det her. Alligevel pynter de sig med Guds navn og overtræder på denne vis både tredje og fjerde bud. Derfor lyder ordren, gå derpå ud, hvilket i sin enkelhed betyder, at de skulle til lige dræbe de falske, som falske postulerer at være de sande. Udtalelsen, stanken af død vil afsløre de, som stabler lig, er jo også en grov, men en sand udtalelse. For de, som fører falsk lære og af den vej både røver, myrder og ødelægger, kan ikke vedvarende holde sig i det bedrag, som giver dem, at de ligner Guds sande tjenere. For deres herre, bedragsmester, bliver selv bragt frem i offentlig afsløring. Bedragsmester, som er Satan, og I kan gå ind i Åbenbaringerne kapitel 20 og læse der, lige præcis der særligt Satans fald. Og Satan hader det kapitel 20 i Åbenbaringernes bog. Vær sikker på det. Men der ser du Satans absolute fald. Dog, englen med skriveredskabet ved hoften, han som blev sendt ud før de dræbende, han vender tilbage med det glædelige budskab. Og det er glædeligt, fordi vi som er den sidste rest af Kristi kirke på jorden, 7. dags adventisterne. Vi får at vide, om denne er blevet besejlet. Hvad får vi at vide, da englen her kommer tilbage, ligesom Paulus taler det. Jeg har gjort,
ligesom du befalede mig. Englen har besejlet Guds folk. At Satan og Satans engle ikke har sejr over dem, over os. Vi får det hårdt, ja, sandelig vi får det hårdt. Men vi har Gud hos os, med os og i os. Og vi tåler hårdt. Hvorved vi ser, at den besejring, som også Paulus taler, er sket. Og bedrøver ikke Guds hellige ånd, med hvilken I er besejlede indtil forløsningens dag. Jesu Kristi anden kom. Vores hjemrejse. Det er alt sammen uhyggelige ord, når der vises billeder sammen med. Men de er skaberens ordre, og derfor er de alt retfærdige. Der er en grænse. Nok er nok. Ingen kan ustraffet blive ved med at håne og spotte og træde og trampe på Guds sandhed, uden der kommer dom og straf. Ved at læse videre i Ezekiel 9, i versene 8, 9 og 10, ser vi, hvordan profeten smertes ved at se og høre, hvad som nu skal ske, og hans inderste ønske bliver ikke efterkommet. Tværtimod træder Gud Herren selv frem i sin aldeles indiskutable almagt, og han svarer Ezekiel. Og jeg, mit øje skal heller ikke spare. Jeg vil ikke skåne, men jeg vil lade deres vej falde tilbage på deres hoved. Faktisk siger Herren, han som jo er ham vi kender som Guds salvede, Messias, Jesus Kristus. Han siger i bund og grund til Ezekiel, der er ikke noget at gøre, Ezekiel. Jeg deltager selv i det her. Sådan er det. Læser det i vers 10 gentager. Og jeg, mit øje skal heller ikke spare. Og jeg vil ikke skåne, men jeg vil lade deres vej falde tilbage på deres hoved. Deres gerninger. Og sådan som de dømte. Og sådan som de agerede. Og sådan som de prædikede. Død og ødelæggelse og løgn, påstående dette som værende Guds sandhed. Det vil jeg kaste tilbage på deres hoveder. De skal få denne byrde at bære. Vi læser i disse ord, at den uretfærdighed, som de har ført ud i livet, nødvendigvis må vendes lige med retfærdigvis giver dem den løn, med hvilken de selv har fundet det ret at betale deres næste. Jeg læser Ezekiel kapitel 9. Det er 11 vers, så det er ikke aldeles langt, men det er tung læsning, men det er sand og sandfærdig læsning af samme grund. Og profetiens ånd, Jesus Kristus. Hvordan ved jeg så, er der profetiens ånd? Fordi jeg har fået opgave at udføre, og jeg skulle kende med sikkerhed profetiens ånd, så jeg kunne sige med sikkerhed, han er profetiens ånd. Par gange forinden, 2 gange forinden havde jeg spurgt, og der var ikke blevet svaret. Når Jesus ikke svarer aldeles omgående, så er det ikke fordi, at han har sat os til side, eller glemt os, eller givet os, at jeg vil ikke have med at gøre. Selv om nogen fornemmer det som sådan. Når Jesus ikke svarer med det samme, svarer dig med det samme, eller mig med det samme, så er det fordi, han beskæftiger os med sig. På den måde at forstå, at når svaret det kommer omgående, jamen så tænker vi videre. Også deri har vi Helligåndens vejledning og de hellige engles indvirken i vores sind. At når vi får svaret, så forstår vi det mere, og det er mere klart, og derfor bliver svaret både kort og koncist. Lige for at gå politik i den, der politikerne lige begyndte at sige koncist, koncentreret
intensiv og kort. Der bliver svaret koncentreret, intensiv og kort. For det jeg sad med pen og papir og skulle skrive, og nu skulle jeg bruge svaret, og derfor så spørger jeg igen. Jeg siger, Jesus, er det dig? Er det dig, som er ham, denne profetiens ånd? Og Jesus svarer så hurtigt efter. Jeg har spurgt 3. gang. Så hurtigt, som længden efter fingersnap, efter jeg har spurgt, der svarer Jesus, ja, jeg er profetiens ånd. Til alt det, som er profeteret, er mit vidnesbyrd. Amen. Jeg har ikke spurgt siden, for nu kender jeg hans svar. Kort, præcist, koncist. I sandhed kender jeg hans svar. Han svarede selv, ja, jeg er profetiens ånd. Til alt det, som er profeteret, er mit vidnesbyrd. Amen. Jeg læser hans vidnesbyrd. Ezekiel, kapitel 9. Til indledning, øverst i det, som altid er indledningen for det her, kommer du igennem i det her kapitel, står øverst, og jeg citerer. Ezekiel ser 6 mænd, iblandt hvilke der er en, som mærker dem, der ikke bedriver afguderi. Men de andre mænd slår dem ihjel, som ikke var mærket, besejlede. Han beder Gud for dem, men Herren klager over deres store ondskab og truer dem fremdeles med straffe. Befalingen udføres. Og jeg citerer Ezekiel kapitel 9. Og han råbte for mine ører med høj røst og sagde, I som holder vagt over staden, kommer hid, hver med sit ødelæggende våben i sin hånd. Og se, der kom 6 mænd af vejen fra den øverste port, som vender mod nord, og hver havde sit knusende våben i sin hånd. Men der var en mand midt i blandt dem, klædt i linklæder, med et skriveredskab ved hoften. Og de gik ind og stod ved siden af kobberælderen. Og Israels Guds herlighed hævede sig over kerub, over hvilken han var, hen til husets dørtærskel. Og han kaldte af den mand, som var klædt i linklæderne, og som havde skriveredskabet med hoften. Og Herren sagde til ham, gå midt igennem staden, midt igennem Jerusalem, og sæt et tegn på panden af de mænd, altså i sindet på de mænd, som sukker og jamrer over alle de vederstyggeligheder, som sker i deres midte. I dens midte. Jerusalems midte. Guds samlede folks midte. Og hvor er vi? Hvor befinder vi os? Vi befinder os i denne verden, så altså er det også i denne verdens midte. Og til de andre sagde han, for mine ører, gå igennem staden efter ham, og slå ned. Jeres øjne skulle ikke spare, og I skulle ikke skåne. Gamle mænd, unge karle, jomfruer, små børn, kvinder skulle I slå ihjel, at de udryddes. Man rører ikke nogen på, hvem tegnet er, og begynder fra min helligdom af. Og de begyndte med de gamle mænd, som var foran huset. Og vi kender fra skriften, hvem disse gamle mænd, som var foran huset, det er. Det var dem, som havde vendt sig bort fra den sande tilbedelse, og nu tilbad med ansigterne vendt imod solen. Soldyrkelse. Satanisme. Og han sagde til dem,
besmitter huset og fylder forgården med ihjelslag. Går derpå ud, og de gik ud og slog ihjel i stedet. Og det skete, da de ihjelslog dem, og jeg blev tilbage, der faldt jeg ned på mit ansigt. Det er Ezekiel, som nu fortæller. Og det skete, da de ihjelslog dem, og jeg blev tilbage, der faldt jeg ned på mit ansigt og råbte og sagde, Herre, Herre, vil du da ødelægge alt det, som er til overs af Israel, i det du udfører din harm over Jerusalem? Og han sagde til mig, Israel og Judas huses misgerning er over al måde stor. Og landet er fyldt med blodskyld, og staden er fuld af retskrænkelse. For de siger, Herren har forladt landet, og Herren ser det ikke. Og mit øje skal heller ikke spare, og jeg vil ikke skåne, men jeg vil lade deres vej falde tilbage på deres hoved. Og se, den mand, som var klædt i lindklæderne, og som havde skriveredskabet ved hoften, bragte svar tilbage og sagde, jeg har gjort, ligesom du befaler mig. Ja. Vi læser i disse ord, at den uretfærdighed, som de har ført ud i livet, nødvendigvis må vendes. Livet retfærdigvis giver dem den løn, med hvilken de selv har fundet det ret at betale deres næste. Ezekiels kapitel 9 sker lige foran os i dag, og rundt om os. Vores øverster myrder og røver og ødelægger menighederne og mishandler og slår deres medtjenere, og på den måde rager og raner de til sig. Råb og stup, hvad de kan. Og lægger således inde i Esajas vidnesbyrd om dem, som Esajas taler dette på Herrens bud og vegne. Profetiens ånds bud og vegne. Jesu Kristi bud og vegne. Herren vil gå til doms over de ældste af sit folk og over dets fyrster. I har fortæret vingården. Rov fra den fattige er i jeres huse. Hvorfor nedtræder I mit folk og sønderknuse de elendige, siger Herren. Den Herre sikrer. Skaber elendighed, vil I rager til jer. Og når folk står tilbage i armod og plukker dem for de sidste rester af hvad de lægger ind med. Deres grådighed, den er uforlignelig, men ikke noget kønt at sige om det. Deres grådighed heller ikke. Det er således for mig at forkynde jer igen og atter igen. Gud er rasende. Gud Herren har talt til mig og sagt, sig til dem, på min befaling er min ånd i oprør. Gud er rasende. Jeg synes, vi skal være ovenud taknemmelige for, at han ikke har talt til sin hellige ånd og sagt, gå ned og ras ud på mine vegne. Og så havde ingen af os længere været. Sig til dem, på min befaling er min ånd i oprør. Gud er rasende. Ellen G. White talte lige ud samme budskab. Guds vrede er tændt. Guds vrede er en fortærende ild. Guds vredes ild er tændt. Videre har Ellen i sin bog Early Writings talt, som hun fik at se og bringe det videre til os af i dag. Såvel som det var talt til hendes samtid, er det talt til os i din og min nutid.
På samme måde så jeg, at Guds folk vil blive befriet, det som trofast advarer verden om hans kommende vrede. Der må der være andre budskaber, tænker vi så. Ja, det er der også. Men lige nu er det dette. Ja, det er der også. Men der er lige så mange, som ikke fatter til forståelse, Guds nåde og hans barmhjertighed, hvis ikke de rammes af hans retfærdige og hellige harmes nedkær vrede. At de vågner af både døds og søvn og slummer. Gud Herren har intet ud af at undervise sogneelever. Der er ingen sovne og sløve elever nogensinde, som har bestået eksamen. Heller ikke af Kristi disciple. Og de sov, og de sov, og de sov sig ind i døden. Sjæle sulter og tørster i deres forgård. Lige stables til forrøgelse i deres baggård. Stanken af død vil afsløre de som stabelig. Nok er Guds tale til tid og anden både kontant og hård. Men der som han ikke satte foden ned og slog sine hænder sammen, der havde jo hele verden og Guds hellige heri været dødt og død. Matteus evangeliet 23, 24-28. Og jeg citerer: Ved jer, I skriftkloge og farisæer, I øjenskældige. Skal lige have den der øjenskældige på plads. En øjenskælk, det betyder øjentjener. En øjentjener er en, som giver synlig af at være tjener, men bag ved hans tanker, hans ord, hans facade, hans opførsel, der ligger rådenskab. For han venter kun, eller hun venter kun på den lejlighed, der skal til for at stikke med slangeskift. En gammel slange, som er Satan. En øjenskælk er en øjentjener. Det ser så godt og så rigtigt og sandt ud, og det lyder så flot. Men det er plumrøden forbandelse. Det er gift, som de bagefter forlanger, at menigheden skynder ned med brakvand. Ved jer, I skriftkloge og farisæer, I øjenskælke, at I tjener af mynte og dild og komme, og efterlade de ting, som er svære i loven, dom og barmhjertighed og tro. Disse ting burde man gøre, og ikke forsømme de andre. I blinde vejledere, I som siger myggen af og nedsluger kamelen. Ved jer, I skriftkloge og farisæer, I øjenskælke, at de rense bæger og fade udvortes, men indeni er de fulde af rov og uretfærdighed. Du blinde farisæer, rens først det, som er inde i bægeren og fadet, at også det udvortes må blive rent. Ved jer, I skriftkloge og farisæer, I øjenskælke, I er ligesom kalkede grav, hvilket synes dejlige udvortes, men indtil er fuld af døde ben og urenhed. Lige så synes også, I vil udvortes retfærdige for menneskene, men indvortes er I fuld af øjenskælkhed, løgne, bedrag, gift, brakvand, død og ødelæggelse og uret. Ved jer, I skriftkloge og farisæer, I øjenskælke. Jesus siger øjenskælke mange gange her, hva'? Øjentjenere, bedragere. At I bygge profeters grave
og pryder retfærdiges gravsteder og siger: havde vi været i vores fædres tid, havde vi ikke været delagtige med dem i profeternes blod. Nå ikke. I står med løgne og prædiker det ud til menighederne, som var det Guds sandhed til hele folket. Og I er tindrende ligeglade med, hvor mange som dør, så længe I kan få lov til at beholde jeres titel og være anset som de dygtige. Det kan godt være, at I er dygtige, men den dygtighed, I har, der tror jeg ikke, at man skal give nogen ros. Men man må nok have lov til at sige, at det er da imponerende. For imponerende er det da, at de stadig kan blive ved med at slippe afsted med at fylde løgn på løgn på løgn i de forsvarsløse, som bare sidder og hører på og er bedøvet af jeres gift og bedøvet af jeres brakvand. Så bedøvet, at de ikke kender, når de får den sidste gift, og så det dør. For hvordan skal den bedøvede kende at dø? Denne bedøvede er jo bedøvet. Så alvorligt står det til i menighederne. I syvendagsadventistmenighederne og i menigheder omkring os af anden nomination. Sådan står det til. Men også her kan der Gud sige ud, for han har stadigvæk de er, som ikke har bøjet knæ for bag. Vandrer ud af hende, mit folk, at I ikke skal rammes af hendes, at I ikke skal blive delagtige i hendes synder og rammes af hendes plager. Til hendes synder har nået ind til himlen, og Gud har kommet hendes uretfærdigheder i hu. I er nøjagtigt, hvad alt det mylder og Pepsi orker, er i nøjagtigt samme sted, som de skriftkloge på Kristi tid. Og som Jesus siger, hvis ikke jeres forstand langt overgår de skriftkloges, kommer I slet ikke ind i himmerigets rige. Nok er Guds tale til tid og anden både kontant og hård. Men der som han ikke satte foden ned og slog sine hænder sammen, der havde jo hele verden og Guds hellige heri været dødt og død. Amen. Og på denne morgen, den anden dag i ugen, den 5. februar 2024 kl. 05:55. Det er ikke længe siden, for i dag har vi den 17. februar, sabbat den 17. februar 2024. Der vågner jeg ved, at Gud i ånden taler ordene til mig. Bliver i sønnen. Det vågner jeg ved. Jeg hører ordene og vågner ved det. De er talt bestemt, men de er ikke råbt, og de er ikke talt højt på den måde at forstå. Men de bliver talt bestemt. Og den stemme kender jeg, og jeg elsker Jesus for det. For det er hans. Bliver i sønnen. Jeg er knap vågen, men jeg gentager det tale. Bliver i sønnen. Ja. Bliver i sønnen. Og imens jeg lægger stadigvæk på ryggen og kigger op i loftet, så tales der yderligere. De står og taler ved siden af sønnen, men de giver ham ingen adgang. De står og taler ved siden af ånden, men de giver ham ingen adgang. De mangler at ære Gud. Disse budskaber viser Gud mig nu til at sammenskrive med budskabet, der modtog i Ryumgård søndag den 6. november 2022, hvor jeg sad og skrev det kl. 09:12.
Og hele budskabet lyder der således, da jeg endelig har fået det fundet ud af arkivet og sammenskriver, så lyder budskabet sådan: bliver i sønnen. De står og taler ved siden af sønnen, men de giver ham ingen adgang. De står og taler ved siden af ånden, men de giver ham ingen adgang. De mangler at ære Gud. Det er ikke navnet Jesus Kristus, som bærer hans eksistens, men selve eksistensen Jesus Kristus, som bærer navnet, der vidner om ham, sådan vi kunne kende og opsøge ham, han som i troen vidner om faderen, som er selve troen i Kristus Jesus. Derfor kan vi også læse i Galaterne 3, 26, 27 i den uforfalskede skrift: I er jo alle Guds børn i troen i Kristus Jesus. Til alle I, som er døbte til Kristus, have iført Kristus. At vi må kende ham, faderen. Igennem sønnen kender faderen, der er alt igennem Kristus Jesus, som vandrer ikke efter kødet, men efter ånden. Faderens ånd. Og det budskab, at Jesus gør sådan, kan I heller ikke læse i jeres bibler. For der er fusket med det vers. Satan har omskrevet også i det vers. Han har fjernet et halvt vers. Og det har han gjort ved menneskehånd. Og det er ualmindeligt ærgerligt, at de, som skulle fortælle jer sandheder, undlader at fortælle, at sådan er sket. Og sådan, på trods af, at de ved, det er sket, fraholder jeg livsvigtigt budskaber. Det skete blandt andet i Randers. John Petersen indleder en sabbatlektie med netop det vers her. Og læser kun det halve vers, det jeg rækker hånden op og siger, du mangler, og John afbryder mig dels omgående og siger, du ved det, og jeg ved det, de ved det ikke, og de skal heller ikke vide det nu. Aha, nå, og at vælge, så skal jeg da lov for, så har vi da godt nok bare en lektie, der er værd at høre på nu. Barbara John Petersen. Der står, så er der nu ingen fordømmelse for dem, som er i Kristus Jesus, der ikke vandrer efter kødet, men efter ånden. Vores himmelske faders ånd. Og John siger så, det står så jo gentaget i vers 4. Nej, det gør det nemlig ikke. Der er det os, som nævnes i vers 4. For det lovens fordring skulle fuldbringes i os, som ikke vandrer efter kødet, men efter ånden. Os, der skal gøre som Kristus, tale som Kristus, være som Kristus. Vi står omtalt der, at gøre som Kristi eksempel i vers 1. Men det må I ikke vide, derfor er det fjernet. Satan er meget strategisk i, hvad han fjerner. Ligesådan kan I heller ikke læse bekræftende budskab, som det står i Johannesbrev, kapitel 5, vers 6-8. For der står om denne Jesus Kristus. Denne er den, som kom med vand og blod. Jesus Kristus. Ikke med vand alene, men med vand og blod. Og det er ånden, som vidner, at ånden er sandhed. Vand og blod vidner her. Vand, dåben, blodet, som er korsfæstelsen. Til de er tre, som vidne i himlen. Faderen, ordet og den hellige ånd. Faderen, som er vores himmelske far, ordet, som er Jesus Kristus. Jeg er det evige livs ord.
og Guds hellige sandhedsånd. Vidner i himlen. Og de er 3 som vidner på jorden, ånden og vandet og blodet. Ånden, hvorved Gud er præsenteret. Vandet, hvorved dåben er præsenteret. Blodet, hvorved Kristus som korsfæstet og død og opstand er forkyndt. Og disse 3 forener sig til et. Ud af det forener sig til et, ser vi, at de er 3. De er faderen, de er sønnen, de er helligånden, de er guddommens 3 personer, som forenes i enighed om at udføre faderens vilje igennem Kristus Jesus under helligåndens vejledning. Derfor Kristus Jesus, som vandrer ikke efter kød, men efter ånden og vilje. Vi skal gøre lige så. Faderen vidnet ved ånden. Ånden vidnet ved dåben. Og Jesus vidnet ved korsfæstelsen. Som Gud selv lader mig høre dette for mit sinds inderste øre, så taler han til mig. Når Helligånden taler, vidner han om faderen og om sønnen, og vidner således, hvorfra han til tjeneste er udgang. Når sønnen taler, vidner han om faderen og om ånden, og vidner således, hvem som haver både ham og ånden udsendt. Når faderen sidder og taler, vidner han både om sig selv og om hvem han udsendte. Faderen vidner således, jeg er, og sønnen er, og min hellige ånd er. Således vidner faderen guddommen, og derved ryster Gud Satan og hele Satans helvede. Amen. Det er med fornøjelse, jeg gentagne gange konstaterer, at det forholder sig aldeles sådan, som Jesus han taler det til mig, når han siger, når Gud har talt, er Satans vilje kvalt. Amen. Der er yderligere budskab, som strækker sig tilbage også til 2020, altså 2020, og det er tirsdag den 28. juli, klokken er mellem 17.30 og 18.00. Vi kan ikke undgå at komme ind omkring vores skam. For skam har vi på os. Guds er retfærdighed. Skam er vores. For vi hørte ikke på hans profeter, og vi hørte ikke på Guds røst, når han talte direkte til os og tro mig. Det gør han. Gud taler stadig direkte til dem, hvor han siger, gå derhen, sig til det. Skriv, gå derhen og aflever det. Gå derop og lad dem fortælle dig deres historie. De skal ikke græde alene. Når jeg beder, afslutter jeg jævnligt. Gør os parat, Herre Jesus, til dit fremskredne komme. Hellere om en profetisk time end profetiske 14 dage. Du kan gøre det, du kan gøre det i en hast. Lad det ske. Gud har svaret mig. Det er i denne time, I skal vide det, om 14 dage er det for sent. Det er i denne time, I skal vide det, om 14 dage er det for sent. Således talt, det er nu, I skal forkynde det. I har kun kort tid til det.
Det er nu, I skal forkynde de 3 engles budskaber, sådan som faderen og sønnen i den sidste tid ønsker sig forkyndt igennem denne, hans sidste rest af hans kirke på jorden, 7. dags adventisterne. Og hvordan kan jeg så være sikker i det, jeg siger der? Det kan jeg, fordi jeg havde opgave, hvor jeg skulle bruge netop dette, hvor jeg med sikkerhed kunne citere, eller akkodere direkte til Jesus og sige, sådan derudaf ser vi, hvem som er profetiens søn. Jeg har spurgt 2 gange, og der forblev stille. Det slår mig ikke ud af den, for jeg har lært, at der som Jesus ikke svarer dig omgående, eller lige om lidt, så er det fordi han beskæftiger dig med sig. Han lader ham være den, du er nødt til at beskæftige dig med nu, og glæde dig over det. Fordi jo mere du beskæftiger dig med Kristus op til dette svar bliver talt, eller bliver givet dig, så er Hellig Ånd og engle i gang med at bearbejde i dit sind, din forstand, sådan at du modtager det mere klart, det svar, som bliver dig givet, når Jesus svarer, og han svarer dig, vær sikker på det. Han svarer dig hver gang. Nogle ser og hører ikke svar, fordi de er gået over i en helt anden boldgade beskæftiget sig nu med noget helt andet. I stedet for at have den tillid til Kristus, at der bliver svaret, og så holde sig til, indtil svaret har lyttet. Nu sad jeg i situationen, hvor jeg skulle skrive, sådan at jeg med sikkerhed kunne udpersonere om nødvendigt, og uden at komme til at skamme mig over det, fordi jeg talte hans sandhed, når jeg postulerer, ikke blot postulerer, men taler, at han er profetiens ånd. Så jeg spørger lige ud til Jesus i situationens verden. Jeg spørger i nuet, er det dig, Jesus? Er det dig, som er ham? Denne profetiens ånd, er han dig, Jesus? Og som længden af et fingersnap, efter jeg har spurgt, så svarer Jesus mig, ja, jeg er profetiens ånd, til alt, som er profeteret, er mit vidnesbyrd. Amen. Jeg har ikke spurgt siden. Det svar er jeg så taknemmelig for. Gud har svaret mig. Det er den time, I skal vide det. Om 14 dage er det for sent. Netop nu lyder disse ord igen, men jeg er på vej ned på platformen for at tage tog fra Odense til Aarhus, og det lyder klart på mine indre ører. Det er denne time, I skal vide det. Om 14 dage er det for sent. Og det gentager sig. Det bliver tilbagevendende påpeget resten af denne eftermiddag. Og spids nu øre. Dags dato i tog Aarhus retur Odense. Jeg har netop, inden jeg tog med tog til Aarhus, læst Ellen Goldbright citeret ved adventistpastor Steffen Borg. En mand, der varmt kan anbefale, og der især til at lade udlægge for jer disse sidste tider, den sidste tid. Ikke længere i flertal, men i ental. Og det er den sidste tid, i hvilken vi lever nu. Og Ellen forkynder, der er citatet, det er nu, vi skal forkynde, bringe budskabet om den opkommende sidste store prøvelse. Den tid, hvor der bliver en trængsel så stor, at den aldrig er sket, og aldrig senere vil komme. Vores sidste trængsel og nådetidens ophør. Det er her, jeg igen hører ånden tale dele, og nu gentager. Det er i denne time, I skal vide det. Om 14 dage er det for sent. Det er nu, det skal forkyndes. I har kun kort tid til det. Videre får jeg at vide, og jeg indskriver alt sammen på min Huawei Notepad, og der var jeg godt nok lige blevet moderne et øjeblik der.
Jeg plejer ikke at kan finde ud af at bruge det der moderne pjavs til noget som helst. Men her, der kunne jeg så altså lige pludselig finde ud af at både slå op og indskrive på med notepad. Det er ikke sket før, og det er ikke sket siden. Gud kan også lade sin tjener kortvarigt finde ud af at være moderne, hvis det skal til. Og det skete her. Og fra denne citerer jeg nu, sådan som ordene videre taltes. Jeg fik den renskrevet, og det er den renskrivelse, jeg her genlæser. Det er i disse dage, lader vi blot år gå, undlader vi blot 1 time, er det for sent. For allerede da har vi sjælets blod på vores hænder. Vores nærmeste og enhver anden næste på vores samvittighed. De skal som sjæle ved Gud Herren kræves af vores hænder. Den som har øre, hører hvad ånden siger til menigheden. Og hver den som har åndens øre kender sin pligt. Pligten at tale alt hvad ånden lader lyde. Den som har åndens øre bærer denne pligt. At tale det hører du ud til alle menighederne. Vi er allerede inde i den tid, hvor Gud udfører sin indledte dom over jorden. Den dom er indledt. Gud er i færd med at trække sine engler og har allerede trukket englene fra bestemte mørkets selskaber. Og disse engle er således ikke længere dæmpende imod disses mørke gerninger. I bliver så bange. I bliver så bange, at skræk bliver et biord. I bliver så bange. I bliver så bange, at forfærdelig og forfærdelse end ikke kan bruges som tillægsord. Sådan lyder talen til de, som ikke vil Kristus. Sådan lyder talen til de, som på trods af de gentagende lyder til dem, I sidder og spiser gift og drikker brakvand. Bliver ved med det. Sådan lyder talen til samtlige af de, som er øjenskælte, øjentjener. Og de, som er disses følger. Jeg gentager, når omstændighederne gør, at betegnelsen skræk reduceres til et biord, og betegnelserne forfærdelig forfærdelse end ikke længere kan bruges som tillægsord, hvad har du da tilbage at være i? Det, som du nu således er i, overgår både forfærdelse og skræk, og det bunder alt i, at hjernen i dig er satan forud af bedøvet og lammet til ligegyldighed. Stå op, grib sandheden og forsvar jer. Guds hellige, uspolerede sandhed. Her kan jeg lide, og jeg er glad for at kunne det, citere Ellen White, når hun giver valdensernes ros. De havde den uforfalskede sandhed. Derfor blev de hadet og forfulgt. Det er en ros, der er vild noget. For de slap aldrig, uanset hvad der skete, de slap aldrig Guds hellige sandhed. De havde den på deres ejsprog længe før nogen anden nation havde den, eller noget andet sprog havde den. Zwingli og Luther og dem var ikke de første, men de var de første til oversætning til henholdsvis engelsk og tysk. Men valdenserne havde den på deres eget sprog længe før det skete. Derfor var de hadet og forfulgt. Og Satan hader enhver form for sandhed. Stå op, grib sandheden og forsvar jer. De har overtaget landet omkring vores byer. De har overtaget landet omkring os. Hele landet omkring os. Når. Jeg hører ikke et hvis. Jeg hører et når. Når byerne har overgivet sig, står vores hjem og sjæle for tur. Amen.
Her forinden det netop nævnte om formiddagen, modtog jeg det, imens jeg sad ved skrivebordet Næsby, onsdag den 19. august 2020 kl. 11.21 skriver jeg. Ja, sådan er det. I netop disse dage sker det. Herrens hånd og ånd åbenbares over hans folk. Hans hånd og ånd åbenbares over Sion, for hans folk er ikke glemt. Ja, i disse dage sker det. Mere og mere vil komme til. Den, som hører og beder, endnu bøn høres. Mere og mere kommer til. Ingen uden ånd skal lades uvidende om, at ånden er. Ingen uden Gud skal lades uvidende om, at Gud er. Gud er ved ånden, der hvor han, Gud, alt for alle er. En rest af græs på marken. Han er i os, som er en rest af græs på marken. Vi er det sidste vand i åen, den sidste rest af salt på bordet. Er alle, som er der, hvor Herren siger, vi er. Bliv i mig, så bliver jeg i jer. Hvad var det vidnesbyrd, jeg blev vækket med? Bliver i synden. Bliv i mig, så bliver jeg i jer. At I er der, hvor jeg er. Ja, sådan er det. Og mere viser Herren sin talte ret. At alt som er ret, har han talt. At alt som er uret, har han påtalt. Alt som er sket, gjorde han. Og alt som skal ske, gør han. Ja, sandelig. Gud Herren er. Amen. Og til afslut på det her vidnesbyrd, som du netop har hørt, der lyder følgende. Jeg skal bringe det ind her. Det er fra torsdag den 18. september 2017, klokken er 19.00. Og da de har lyttet, spørger jeg Jesus. Jeg spørger med det samme. Hvem skal jeg give det her? Hvem er det her til, Jesus? Og Jesus svarer, til hele verden. Og sådan lyder ordene, til hele verden. Hvor mennesket enes om at skabe ro. Der kan og vil Satan til enhver tid arbejde. Stadig og til enhver tid arbejde. Hvor Gud indstifter sin fred, der kan Satan intet foretage sig. Vågner I nu, alle I som tror, lader jeg døbe og hellige mit navn, hver eneste af jer, at min ånd kan udgydes over hele jorden. Jeg ønsker sag med jer. Jeg er Herren, eders Gud. Jeg er Yahweh. Jeg er. Her nævner faderen sit navn. Yahweh. Jeg er. Større vidnesbyrd behøver hverken faderen eller sønnen at have om sig selv, end at sige, jeg er. Ja. Så vil nogen sige, at det er jeg også, at det er godt med dig. Den hån skal du undlade. For det giver dig ingen adgang til himlen. Yahweh, jeg er Herren, eders Gud. Jeg er. Min søn hedder Jesus Kristus. Han er befrier. Min ånd er sand og hellig. Amen. Hør i mig, lyde i mig, at sønnen herliggøres, som jeg er herliggjort i ham, og han i mig, at også I ved min ånd herliggøres i sønnen. Bliver i sønnen. Herliggøres i sønnen. Og således være herliggjorte i mig. Således bliver der Faderen og Sønnen og Helligånden, tre i en.
evigt. Amen. Sådan faldt ordene. For sådan lyder de ord, der ved Guds Helligånds vejledning blive givet at tale og forkynde til jer på denne sabbat, den 17. februar 2024. Ja. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader lyse sit ansigt over dig og være dig nådig. Herren opløfte sit ansigt til dig og give dig fred. Amen.